Her er det Michael Wittenborg. Han udligner til 2-2. Begge kæderne inden, og der muligheden for Wittenborg. Er det der ikke Michael? Er der spillet, da vi får den her i slow Michael Wittenborg over for Sonny Neumann. Og ind mellem benene. Her startede vi med at se Valerie Bragens målfarlighed. Michael Wittenborg, der kunne spille 1 minut og 8 sekunder af Det er jo en perlestart for Rødovre på. Jeg synes ikke, at der var nogle andre inde i det her, fordi Herningsspillerne var meget stillestående i deres forsvarsspil og får slet ikke taget de markeringer, som... Måske skulle de bevæge sig en lille smule mere, Rødovre-spillerne. Hvad siger du, Jesper? Jeg synes også, de spiller lidt ensidigt. Ja, mens vi sidder og siger det, så sidder pukken altså i nettet. Så nu skal man passe på med at sige, at det var Michael Wittenborg med nummer 9, som fik bragt Herning, eller Søren Rød, som fik bragt Rødovre på 2-1. Her hvor der er spillet 8 minutter og 16 sekunder, det var i overtal. Her kommer pasningen, fræk pasning på tværs af Valerie Bragen til Michael Wittenborg. 2 driblinger og op i nettaget. Flottere kan det heller ikke gøre. Carsten Arvidsen, Michael Wittenborg. Og så har... Så sad den Michael Wittenborg samtidig med, at Rødovre og Herning får en mand mere på banen. Spiller Michael Wittenborg pukken i nettet til 4-2 for Rødovre. Jeg så ikke engang, hvem det var, der leverede pasningen. Jeg tror, det var Carsten Arvidsen over på højrekanten. Det var Carsten Arvidsen. Nu spiller Michael Wittenborg, og han bringer Rødovre på 2-1. Vi skal se mere til Michael Wittenborg. Det gør han det til 3-1 for Rødovre, og det var også stillingen efter en vindspillet og underholdende første periode. Starter med nummer 17. Og se så, hvordan han trækker med nummer 22 Davidsen til sig, og frigør dermed Michael Wittenborg, der bringer Rødovre foran med 6-4. Her har vi så Rødovres første kæde på isen. Nummer 9, Michael Wittenborg. Spiller ned til nummer 20, Carl Arvidsen. Og her afgør Michael Wittenborg kampen til 3-2 Rødovre. Henriksen, men han havde ikke nogen heldig dag. Her er det Michael Wittenborg, og så snubler Larsen. Og så er Wittenborg let ved at gøre det til 7. Spillet 2 minutter, og Rødovre praktiserer powerplay. Pukken ud til Michael Wittenborg, og han er 1220 tilskuere i Brøndbyhallen. Denne gang er det Michael Wittenborg med nummer 9, der afslutter denne glas, og 3-0 til hjemmeholdet. Og så går det stærkt. Op ad Michael Wittenborg, og han kører selv op. Michael Wittenborg spillede godt og vel et kvarter. Her med nummer 20 viste sig som i tidligere kampe meget farlig. Her er det Michael Wittenborg med nummer 9, og så står det 2-0 til Rødovre, der har spillet 13 minutter og 44 sekunder. På det tidspunkt havde start og scoring af Brakin-blokken under powerplay efter 1 minut og 37 sekunder. Målscorer Michael Wittenborg igen. Men som og Michael Wittenborg blev kampens matchvinder med dette mål til 5-2 midt i tredje periode. Forinden havde Tommy Petersen gjort det til 4-2 for Rødovre. Og selvom der blev scoret yderligere 2, Og ser ud til at være opsat på at få revancheret sig her. Tommy Petersen stilling her, og så sidder målet der til 3-3. Og så har vi alle Rødovre-spillerne, der stormer ud på isen, og der bliver helt tyst her i Herning Skøjtehal. Vi er nødt til at bede om den langsomme gengivelse for at se, hvem det var, der lavede målet. Michael Wittenborg, der bliver spillet fri. Af Tommy Petersen. Godt forarbejde her. Han kører forbi bakken. Og der har vi Michael Wittenborg. 3-3. Kampen er åben nu. Så så vi igen et eksempel på, hvordan man ikke skal markere foran mål. Der er en spiller klods op af Wittenborg, men han markerer ikke hans stav, og så får han lov til at slå til. Michael Wittenborg, som er på spil. Læg mærke til, at han går fra egen banehalvdel, dribler sig igennem og slutter med Esbjergs målmand til 2-0. Flot mål. Ikke heldig. I stedet for Rødovre etableret et kontraangreb. Og Michael Wittenborg scorer til på dette smukke slagskud. Men nu er vi i tredje periode, og der er spillet knap 8 minutter. Michael Wittenborg opfanger igen en løs chance.
Og han bringer Rødovre foran med 3-0. Et vaskeægte hattrick og naturligvis stor jubel hos de glade Rødovre-spillere.